Lidt længere nordpå bor Helge Nørbo Pedersen. Lillebror, som han kaldes, skal slipperen, der har levet på Danmarks landeveje i mere end 20 år. Han har slået sig ned her uden at spørge nogen på en af kommunens grunde, bare fordi han kunne lide udsigten til Øresund. Mens lillebror har boet her, er stedet blevet kendt vidt og bredt. For det er i dette område, Hørsholm Kommune ønsker etagebyggeri i større stil. Mange kræfter er i gang med at få byggeriet forbudt for at sikre strandvejsmiljøet til rekreative områder. Men indtil striden er afgjort, er det lillebror, der hersker over en stor del af de 5,4 hektar ved en vidunderlig natur. Jeg ser alle mine dyr. For naturen. Det er mine dyr. De kender en igennem de år, man har været her. Så dyrene, de synes, de er naturens berettigelse til at blive her. Hvor mange år er det, du har været her nu? 6 år har jeg boet her. Man er på arbejde hver dag. Man kommer hjem tidligt på farten om morgenen, ned til sine dyr. Og hvad ser jeg det skønneste her i parken? Har jeg nær sagt alle skovens dyr. For jeg får dem samtidig, som jeg får mine egne dyr. Så de holder simpelthen både i sommer og vinter. Hvordan har du fået sådan kærlighed til naturen? Er det siddet i dig altid? Jeg har altid set i mig. Dyr har jeg aldrig kunne svigte. En menneske kan jeg svigte. Men ikke dyr. Hvorfor skelner du sådan mellem dyr og mennesker? For mennesket kan falde ind i baggrunden. I en vanskelig situation, som man så tit har været selv ude i, og som andre måske også har været, så ser de sin bedste kammerat gå den modsatte vej, da båden den hælder til den forkerte side. Og der er ikke det miler og det ting, som man plejer at slå om sig med kammeraten. Det har man ikke råd til længere. Man er kørt lidt på sidespor. Og så siger han, nej, eller tænker det, dig har jeg ikke så meget brug for mere. Så er han gået. Men tænker man ved sig selv, det er godt, man har sine dyr. Dem kan man tale med, og de forstår også en. Du er jo også heldig, lillebror, at du bor på en grund, som er så stor og smuk som denne her. Det er fuldkommen rigtigt. Der er nogen, der siger, at det er Danmarks dyreste grund, du bor på. Det er det også. Er det er der ingen tvivl om. Det er en af de dyreste grunde. Det er der ingen tvivl om. Det er grunden her, og naboejendommen Svastika Hørsholm Kommune har solgt. Der skal bygges 220 etageboliger. Det har udviklet sig til en bitter strid med modstanderne, som lillebror sympatiserer med. Miljøministeren underkendte en fredningsbeslutning af ejendommen Svastika, som blev revet ned ganske kort tid efter tv-optagelsen. Så er den her gamle hængeby her. I stedet for de er slået ihjel, når jeg hejler træsseren i den. Den er smuk. Ja, her har vi Svastika. Der med de nedbryde til 240 huse. Det synes jeg, det er mobilen. Synd. Og der ryger mange træer, efter de har færdig med at bygge. Og du ryger også, vel? Jeg ryger også med. Men jeg finder nok den sidste dag, og vil lægge hvile på. Og hele anlægget her, det er noget, der siger sig selv. Der skal komme så mange mennesker hertil. Der bliver ikke noget anlæg mere. Du har sådan et had-kærlighedsforhold til kommunen, for på den ene side, så tager de dit erobrede land, men på den anden side, så lod de dig dog bo her i de 6 år, ikke? Jo, du kommer ret. Ja, det vil sige, at de har været efter mig en gang. Derfor holder jeg alene nu. Men det var meningen, jeg skulle væk. Men så kom jeg til en overgartner. Nej, det var han var ingeniør. Så sagde han, tag det roligt. De har set i over en time i byrådet og diskuteret, om jeg skulle forsvinde herfra.
Jeg vidste ingenting, men han kom direkte og var sendt direkte op på byrådet. Det var halve for og det halve imod, så sagde jeg, hvad så? Tog I en terning, eller hvad gjorde I? Nej, nej. Resultatet blev, at jeg måtte ud og sige det, at jeg måtte væk. Hvornår var det? Det er 2 år siden. Men du er her jo endnu? Ja. Jeg trodsede dem lidt og kørte ned alene med min vogn, og der står den stadigvæk. For jeg sagde, at jeg kører 4 meter frem, så er jeg på amtets vej. Aha. Så kan I slå mig ihjel, om I vil, for jeg er på amtets vej. Ja vel, du mener, det der ligger op ad Strandvejen, det er amtets vej? Det er amtet. Jeg skal bare lige på den anden side af de 2 søjler, der er hernede. Ja. Så er jeg på amtets grund. Ja. Det er amtets. Ja. Det er ikke kommunens. Ja. Det er amtets. Men du har alligevel sagt nej til mange ting af det, som mennesker sætter pris på. Jamen elektricitet og tv, ja, og varmt vand og alle, ja, ja, de der ting. Altså det kalder jeg døde ting. Og det kæmper de mange gange for at få en død ting. Jeg har ikke brug for det. Jeg ser på naturen, og den skifter farver hver dag. Det er aldrig det samme bælte, man møder. Nej. Hellere det, end den, hvad skal man sige, herlighed, man kan få ved at bo i et parcelhus, for eksempel. Det ville, jamen, du jeg ikke kunne simpelthen ikke leve i et parcelhus. Simpelthen ikke. Jeg er blevet et naturmenneske. Jeg garanterer for, at jeg vil hellere sove i græsset, end jeg vil sove på hotel. For jeg føler mig ligesom, jeg ser i et fængsel. Jeg har prøvet det. Jeg har været inde til privatfester. Og de byer en seng til mig. Jeg er ikke mig for det. Jeg sover ikke, jeg sværer. Jeg er slet ikke vant til de forhold. Men du har vel en seng i din lille vogn dernede? Ja, ja, ja. Der mangler ikke noget. Nej. Men de skal have centralvarme på og alting ind i sovekammeret. Det kan jeg ikke til. Nej. Hvad med mad og sådan noget? For den laver jeg selv. Jeg har mit gasanlæg og min lille kakkelovn, og der laver jeg mad. Så sådan set vil du ikke bytte måske med nogen mennesker? Eller er der nogen, du godt vil bytte med? Nej, aldrig. Og nu er jeg oppe i den alder, jeg kan godt få førtidspension, men jeg vil ikke søge det endnu. Vi helbreder godt, og derfor bliver jeg ved. Du har også fortalt mig, at du aldrig går på bistandskontoret, for eksempel. Nej, aldrig. Jeg har aldrig set et bistandskontor. Og heller ikke søgt her i kommunen. Og jeg kan godt se den dag, de siger, du skal væk herfra. Så kunne jeg godt stride imod og sige, at den er fin borgmester, så får du mig som medlem her i byen, eller hvad du nu kalder mig, for jeg bliver jo nok ikke andet end nummer. Men så skal du jo sørge for, at jeg har et lille sted at være. Derfor synes jeg, det er bedre for dem at lade mig bo på stykker deres jord, fordi jeg stumper nok. Det, at du altid er så glad og tilfreds, er det, fordi du også tror på noget ud over naturen? Nej. For mig findes det kun 2 kræfter. Det er vinden og solen. Det er 2 monopoler, som vi ikke kan beherske, og heller aldrig prøver. Jo, de prøver på det, men de kan ikke. Det er ikke min Gud. Jeg beder ikke til dem. Men jeg kender det. Igen morgenen. Den skal være god, den der. Lige er nok. Det er min laksekniv. Jo. Lige så god, som du plejer. Ja, godt. Det tror jeg lige.